Hej, i morgen holder min mor jo fødselsdagsfest for mig, men altså, jeg har fødselsdag den 30. december, så jeg har fødselsdag hos min far, men i morgen holder min mor det for mig. Og så vil jeg vise jer, hvad for noget jeg så får til den dag. For eksempel, så har det her lagt op på. Og så skal jeg selvfølgelig skrive kommentarer dernede. Så her skal min make-up se ud. I skal bare skrive om det er færdigt, eller gør det, eller hvad ja, I vil skrive. Så skal jeg have de her bøfter på. Jeg synes, de er rigtig flotte. Og så har jeg set mig på den her bluse på. Den kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan rigtig flot, og det er en bluse på kjole, det kan man godt tro. Og så den parfume, jeg skal have på, er den her. Den er lidt lille, men den dufter helt godt. Jeg elsker den. Jeg sparer så meget på den. Jeg har brugt den 2 gange. Så jeg har jo ikke mistet så meget. Og gid. 2 sekunder. Jeg er bare vente lidt. Så kunne jeg også godt tænke mig at bruge den her. Og den dufter også egentlig godt med mægten. Ja, og så har den stået sådan en parfume, som der også dufter godt. Jeg synes i hvert fald, det dufter godt. Hvad er det? Parfumekrise. Det dufter så godt. Det er ikke den her, jeg skal på. Det er den her. Altså, I kan godt se, at jeg er meget forskel på det. Der er en, der er endnu større forskel på. Lad os sige 5 sekunder. Okay, det var cirka 5 sekunder. Lad os sige 6 sekunder næste gang. Den her. I forhold til den her. Så kan jeg også se, der er en stor forskel i højderne. Den her dufter ikke så godt som de andre. Den dufter meget kraftigere og er meget parfume. Den her den fik jeg af min far. Det er i hvert fald sådan, jeg husker det. Der står lige hvad det hedder. Eller hvor den kommer frem. Nu skal vi stoppe på det. Lucie, Flora. Men hvis I vil det, så kan I være se på det her. Eller jeg kan også bare skrive på. Der står i hvert fald www.iseumiyakiparfums.
eller andet. .com. Ja, det er faktisk det eneste. Og den her bluse, den er, jeg tror den kommer fra H&M eller sådan noget. Fancy. Og bukserne, de kommer fra H&M. Så når jeg ikke på Fancy H&M bukser. Ja, det var faktisk det. Hej. God fest dag.